Den hedder Sneblokke kommer brænde. Og vi har lige en lille forhistorisk-sang, som jeg gerne vil have lov at fortælle først. Der var engang en lille dreng, der hed Jørgen på 11 år. Han spurgte mig, John, ved du, hvem der har skrevet Sneblokke kommer brænde? Så sagde jeg, nej, det ved jeg ikke. Men det er ikke Karl Munch, sagde jeg. Og hvorfor vidste jeg så, at det ikke var Karl Munch? Det er bare noget, man ved. Men jeg vidste ikke, hvem der skrev det, på grund af 4 elementer. 1. Jeg gad ikke at finde ud af det. 2. Jeg skulle til matematik for det. 3. Jeg har lige været i Vietnam. 4. Jeg skulle se John Faxe spille ude på Grønstad. Men jeg tror bare, vi går i gang. En, to, 3, 4. Sneblokke kommer brænde hen over diger brænde. Det flyver ud af hængene, det suger hegn og vejr. Det ryger ind af sprækkerne til krydserne på rækkerne. For ting i pelsens hår. Og for blotte bag mødningen, de gylder ud i bødningen, så det var stakken bødningen, så tænder kraveren i. Der var det ikke behøvet. Videre. Sig til leg. Og gammel mor i klokkerne med huen og grønlokkerne. Hun hælder op i sokkerne og ser på takke ud. Og bjørnen slikkene og gider slik på plikkerne. Og nu kom kærneskud. En lille farvelsang til jer. Ja, den går vi bare i gang med. Hvem kan sejle foruden vind? Hvem kan ro en år? Hvem kan skille fra vinden sig? Uden at fælde en tår. Jeg kan sejle foruden vind. Jeg kan ro uden år. Men jeg skilles fra vind uden at fælde en tår.